Vi er i gang med at lave en projektuge om accepten af homoseksuelle i Danmark. Og så hørte vi fra en af vores vejleders venner, som hedder Sille, at vi kunne snakke med dig. Og det er vi virkelig glade for, at vi kan det. Selve taget på næste. Ja, hvis jeg kan finde ud af, hvad jeg er. Det her. Ja. Hvordan reagerer folk for det meste, når de finder ud af, at du er homoseksuel? Altså, da jeg var yngre, var det meget sådan, at piger synes det var helt vildt fedt, fordi så kunne man... Nå, så var du bøsseven. Ja, så er jeg sådan en håndtaske, man kunne daske rundt med på strøget og shoppe, ikke? Og det har jeg altid synes var sindssygt irriterende, så det har jeg altid taget så meget af, så jeg bare... Så, yes, du er ude nu. Men altså, jo ældre jeg bliver, jo mindre reagerer folk. Nu går jeg også på videregående uddannelse, så det er altså lidt mindre et issue, men folk reagerer der stadig på det. Altså det gør det da helt klart, men det bliver mindre og mindre, heldigvis for det. Så i starten var det sådan meget sådan, hvordan var drengene i starten? De var faktisk fine nok. Jeg kommer fra et ret åbent miljø. Jeg kommer fra Albertslund. Ja. Og der skulle man tro, at det var sådan meget lukket. Men jeg kommer fra sådan en virkelig rød del af Albertslund. Og det gør ligesom folk er mere åbne. Altså, ja, har vi også din hverdag sådan? Det påvirker min hverdag i den måde, at jeg hele tiden er ude og en foredrag og fortæller folk, nej, ja, ikke sådan alle sammen. Det påvirker mig ikke følelsesmæssigt andet, end jeg synes, det er vildt irriterende. Altså jeg synes, at når man taler om altså, hvad hedder det, public service for eksempel, så bør man måske også vise et nuanceret billede af, det vil sige at være homoseksuel. Og det gør man også på DR for eksempel, på rigtig mange måder. Men man viser det på forskellige måder på de kanaler. Altså jeg kan ikke forstå, hvorfor at man, når man er på DR1 hele tiden skal være, så skal det være Jimmy Will, eller også skal det være sådan nogle ting. Men på DR2 kan man godt have en Andrew Lloyd Hughes. I kender godt Andrew Lloyd Hughes. Det er ham, der har smagsstopperne. Nej. Han har sådan en sjov skæg. Han lige lidt musketer i sit hæk. Men han bliver ikke udstillet sådan. Han er det, det ved alle. Han er fuldstændig åben om i sin udsendelse, og han i tale til det også. Men det er på en anden måde. Og jeg synes, det er problematisk, at man i reality-tv, som jeg går ud fra, at jeres aldersgruppe ser forholdsvis meget. Og det er noget, som betyder enormt meget at se og have fulgt med i endnu et afsnit af de der på hotellet. Paradise Hotel, eller Diva Joman, eller yada, Linses verden, eller jeg ved ikke hvor fanden, Linse og hvad hedder han, Gustav på tur, ikke? Altså, der er vildt mange af de her reality-tv, men man viser ikke ægte mennesker, man viser kun en del af det, det er konstant dramatiseret og sådan noget ting. Det er en minoritet, Ja. Der er vi sammen på den. Det er ligesom dagens mand, der er blevet sendt med bøsser. Så er det Gustav, og så var det ham der, hvad det han hed? Kim Wild, eller sådan noget. Og så var der Bacon. Ja, som der blev honey og sådan noget, som der blev... Og de fik lov til at tale hele tiden, dem der. Det er meget sjovt at høre på, det er meget bedre tv, og det er helt klart, det er det ikke. Men hvis man lod sig lige tale for alle heteroseksuelle mænds vedkommende, ikke? Altså det er nogenlunde det samme. Han er lige så stereotyp. Altså, men man kan jo ikke lave koblingen mellem Sidney Lee og heteroseksuelle mænd, at alle mænd er ligesom Sidney Lee. Fordi det ved vi jo godt, de ikke er. Problemet er bare, når man laver koblingen den anden vej, og man aldrig nogensinde, altså man ikke har beskæftiget sig med det i skolen, man ikke kender nogen, men så laver man den kobling af alle bøsser og Gustav. Ja. Og det er et problem. Det er jo altså sjovt, ikke? Altså, fordi han er så overdrevet. Ja, han er vist sjov at kigge på. Han laver det skide godt tv. Altså, det er bare ikke sådan. Han er virkelig anderledes. Han er virkelig... Man er bare nødt til at være kritisk også, man til sådan noget. Ja, og det er der for lidt af. Det er der alt for lidt af. Og der er for få måder at portrættere LGBT-personer og homoseksuelle på, og biseksuelle på. Ja, helt klart. Jeg ved ikke om sådan... Der er specifikke steder. Ja, men det handler måske mere om, der er nogle stemninger, jeg ikke har lyst til at gøre det. Og der står nogle typer, hvor jeg tænker, de er sådan potentielt farlige, hvis jeg gør
så gør jeg det selvfølgelig ikke. Mm. Men som sådan er der ikke nogen steder, måske mere situationer, hvor jeg ikke har lyst til. Ja. Og det er simpelthen for at ikke udsætte mig selv for noget ubehageligt. Så det er sådan en eller anden form for før selvforsvar, vil man sige. Altså at man vælger bare at blende det ind så meget som noget. Ja. Er det det? Var det det? Ja. Det var rigtig fedt at snakke med dig. Ja, Vi har lært meget med skal I hjem og skrive? Ja. Ja. Tusind tak. Ja, tusind tak. Det var så lidt. Det var rigtig hyggeligt. Jeg håber, I fik lige skudt i kassen. Ellers så må I lige skrive. Ja, Hvis der er tak. noget, så